money transfer, hvor vi får fat på formuer, der er skjult i skattely. Cayman Island, Schweiz, Gibraltar. Sortliste af skattely. Skats særlige projekt money transfer. Hvert år går glip af omkring 7.500 milliarder i skat. Der er 17.8 der, så jeg må lige tage efter. Hvis du spørger skat, så vil de sige, at det er ulovligt. Og så kan det jo blive en ordentlig straf for den pågældende skatteyder, både med bøde og fængsel. Hvor meget kan du gøre det her, og så stadigvæk sove dig med? Jeg ved, at Helle Thorning på topmødet vil lægge enorm vægt på det her. For registreret skatteinformationer i skatte. Det er skattesvig, det er kerneområdet skattesvig. Vi er i Ravnsborghallen i Køge, på en messe for iværksættere. Her får forretningsfolk inspiration til, hvordan de driver deres kommende forretning. Et af messens emner er skat, og spørgsmålet om, hvordan man forholder sig til betaling af skat, når man er iværksætter. Det er egentlig fint nok at betale skat, fordi man får så meget, fordi man betaler. Men det er klart, som iværksætter, så synes jeg måske nogle gange, at skattetrykket er sådan lidt for højt. Alle skal jo betale sin skat, så min grundlæggende holdning er jo, at skat, det betaler man. Jamen, jeg tror, det kunne gavne dansk erhvervsliv, hvis vi sænkede skatten generelt. Der er en række jurisdiktioner, en række lande rundt om i verden, hvor der overhovedet ikke betales nogen skat i forbindelse med selskabskonstellationer. Kai Vorsø er på messen for at sælge skatterådgivning. Han tilbyder løsninger, hvor man undgår skat, men det fører ikke til, at man snyder skattevæsenet, siger han. Snydeskat, det er moralsk forkert. Det kan være kriminelt, og det er noget, vi ikke rører på nogen måde overhovedet. Alt, hvad vi arbejder med, det er legitimt, og det tåler dagens lys. Da vores journalist, udstyret med skjult kamera og under dække af at være forretningsmand, talte med Kai Vorsø på en café i det indre København nogle uger tidligere, så handlede rådgivningen netop om at skjule sine penge for skattevæsenet og trække penge hjem til sig selv, uden at nogen opdagede det. Vi er i stand til at give dig et navnløst betalingskort. Når det er navnløst, det betyder så, at jeg kan bruge det i Danmark, eller... Du kan bruge det i Danmark, uden at der nogensinde har mulighed for at finde ud af, hvor det kommer fra og hvem der er. Jeg har gjort det her i hundredvis af gange. Hundredvis af gange. Der er ikke nogen ekstra lille små skattegebyr et eller andet. Kai Vorsøs skatterådgivning fører os videre til et større advokatfirma i Hellerup. Her på en af hovedstadens dyreste adresser skal det vise sig, at vi får flere og endnu mere avancerede råd til, hvordan vi kan spare skat i Danmark. Det du sparer, det er 1,05 millioner i skat. DR Dokumentar vil i 4 programmer undersøge, hvordan banker, revisionsfirmaer, advokater og professionelle skatterådgivere hjælper firmaer og private med at undgå skat. Både skat og EU anslår, at der forsvinder milliarder i skattely. Så lad os starte med at se på, hvad et skattely er og hvordan det fungerer. Når man har tjent penge i Danmark, skal man betale skat. Et velfærdssamfund kan ikke fungere uden skatter. Men nogen vælger ikke at betale skat. Helt diskret opsøger de en skatterådgiver, der kan skjule deres penge for myndighederne. Det kan være en formue eller en større indkomst, som man så undgår at betale selskabsskat eller indkomstskat af ved at gemme pengene i udlandet. Det sker ved at oprette et selskab i et skattely. Det vil typisk sige et land, hvor man ikke betaler skat eller meget lidt i skat, og hvor de danske myndigheder ikke kan få oplysninger om pengene. Kendte skattely er for eksempel Schweiz, Gibraltar, Seychellerne, British Virgin Islands og mange flere. Det hele foregår anonymt. Ingen kan altså umiddelbart spore hverken selskabet eller pengene tilbage til ejeren.
ret meget for at få penge hjem til den danske statskasse. Vi arbejder aktivt for, at EU skal spille en aktiv rolle på det her. Mens vi undersøger markedet for skattely og skattesvindel, så taler politikerne i Danmark og i de førende industrilande om at bekæmpe svindlen og fjerne de mange skattely. Det skal ske gennem aftaler med skattelylande, så de udleverer oplysninger om bankkonti og selskaber. Tax authorities across the world should automatically share information, so those who want to evade taxes have nowhere to hide. Tax evasion and avoidance costs the European Union member states around 1 trillion euro every year, and the global bill is much higher. Skatteunddragelse, det er jo noget, der provokerer os alle sammen, for i øjeblikket så er vi jo under økonomisk pres, og vi skal vende hver krone for at få vores velfærdssamfund til at hænge sammen. Vi har jo gennem årene gjort meget for at få vores egne aftaler med forskellige skattelylande. Spørgsmålet er, om det stopper dem, der vil undgå skat. For at prøve at afsløre, hvordan danske virksomheder og erhvervsdrivende bliver rådgivet om at undgå skat, klæder vi vores journalist ud som forretningsmand. Han skal have en dækhistorie om, at han driver en virksomhed med gode indtægter, og den laver vi i samarbejde med revisor Torbjørn Helmo Madsen, der er anerkendt som en af landets mest erfarne skatteeksperter. Jamen, et scenarie det kunne være, at du havde opfundet et computerprogram eller noget software, som du havde udviklet, og som du gerne vil sælge til en fremmed for 3-5 millioner kroner eller noget den stil. Dækhistorien er nu, at vores forretningsmand har udviklet en ny app, som kan bruges i mobiltelefoner og tablets. Vores fiktive produkt står for at kunne sælges for 3-5 millioner kroner. Handlen bliver indgået i Danmark, og da vores forretningsmand også bor i Danmark, skal han betale skat her. Hvis du som almindelig lønmodtager får en indtægt på for eksempel 4 millioner kroner, ja, så skal du indtægtsbeskattes af det som personlig indkomst. Og hvad vil det cirka være? Det vil sige, at du skal betale cirka 55% i skat. Så det er jo en dyr fornøjelse. På nettet er der tilbud om at undgå både personlig skat og virksomhedsskat. Tilbudene taler ikke direkte om skatteunddragelse, hvilket er ulovligt, men om for eksempel skattenedsættelse og værdibeskyttelse eller nul i skat osv. Jeg får nogle penge for noget software, ja. Vores forretningsmand præsenterer sin sag. Dem vil jeg gerne have måske, til at komme til mig bedst muligt. Vi beder ikke rådgiverne om at hjælpe os med at snyde i skat. Vi beder neutralt om nogle gode råd i forhold til at betale skat. Jeg skal ikke betale indkomstskat af det, som jeg sælger for, som kommer til at beløbe sig omkring 4 millioner. Jeg har aftalt en pris med køberen, og jeg bor og arbejder i Danmark. Jeg har hverken et selskab eller noget som helst. Jeg skal have dem modtaget på den måde, som passer bedst. Sådan, at jeg får den bedst mulige situation, men uden at jeg har rodet mig ud i et eller andet, hvor jeg pludselig bliver indkaldt til et eller andet ærgerligt møde. Vi ringer til en række firmaer, der slår sig op på at rådgive professionelt om skat og formuepleje, både til private og til virksomheder. Prisen for deres løsninger ligger fra 15.000 op til over 100.000 kroner. Kun få rådgivere foreslår, at vi opretter et selskab i Danmark og betaler vores skat på normal vis. Tværtimod rådes vi til at nedsætte eller helt eliminere vores skattebetaling. Den nemmeste løsning det vil være at lave et offshore-selskab. En familiefond på Cypern, et holdingsselskab på Cypern, og så kan du så vælge at trække det hjem som udbytte, eller du kan lade selskabet købe nogle ting, som du så kan få gavn af. Altså man burde jo starte med at fortælle manden, hvordan reglerne er i Danmark, og at man skal overholde dansk skattelovgivning, hvis han vil bo i Danmark, og dermed også er fuldt skattepligtig til Danmark. Jeg kan ikke dit navn. Kai Vorsø Jensen. Okay, godt. Jeppe. Første gang vi taler med Kai Vorsø, tilbyder han få minutter inde i samtalen at undgå skat ved at bruge et selskab offshore, altså et skattely. Du vil selvfølgelig helst ikke have skat blandet ind. Jeg vil gerne have penge til strække så langt som muligt. Okay, så er det sagt. Så undgår vi dansk skat, fordi det er jo en større portion penge, de skal have, hvis det her det bliver betragtet som en indkomst i Danmark. Altså ikke etableret selskab for dig. Det kommer til at ligge offshore, så det er fuldstændig uden for rækkevidde, for så vidt myndigheder og andre, der måtte kunne komme ind i billedet. Hej,
projekt Money Transfer giver skat adgang til at kigge på enkeltpersoner og virksomheder. Vi havde nok forventet, at vi nok havde set lidt mere systematisk kriminalitet på det her felt. Men at det er så bredt en vifte, det har overrasket os. Det er også herre for Jensen, som har placeret deres ting uden for Danmarks grænser i skattelylandet. Kai Vorsø henviser os til Anglos landeschef i Danmark, en rådgiver ved navn Poul Juhl. Og ham aftaler vi at mødes med i hans hjem i Nordsjælland. Poul Juhl. Goddag. Tak, tak. Poul Juhl foreslår, at vi opretter et selskab i Seychellerne. Fordelen ved at anbringe det der, det er, at du kan... Altså på Seychellerne, det er så, at der behøver ikke til skat noget om, at du gør det, og de kan aldrig finde ud af, at det er noget, der tilhører dig. Og så kan du... Selskabet på Seychellerne er skjult for myndighederne ved, at man indsætter en fiktiv udenlandsk direktør, en såkaldt nominee, siger Poul Juhl. Man kalder det der nominee-løsning, som betyder, at det er en nominel direktør eller en nominel ejer. Og det vil sige, at der er ingen, der ved noget om, hvem ejer faktisk det her selskab. For at kunne bruge pengene i skattelyselskabet, oprettes en konto i et land med bankhemmelighed. Poul Juhl foreslår Liechtenstein, hvor banker ikke uden videre udleverer oplysninger om deres kunder. Her kan man få et kontokort, der ikke står noget navn på, og som de danske myndigheder derfor ikke kan spore ejeren af, siger Poul Juhl. Jeg er her i Danmark. Vi forklarer Poul Juhl, at vi bor i Danmark. Det betyder, at han ikke kan være i tvivl om, at det, han rådgiver til, er at unddrage sig skat, siger Torbjørn Helmo Madsen, som vi viser optagelserne. Så kan du lave det på Seychellerne. Vedkommende her er skattepligtig til Danmark, vil bo i Danmark, og så skal man altså overholde de danske skatteregler. Så skal man ikke starte med at sige, hvordan kan du snyde og svindle den danske stat for dine skattepenge. Men sådan ser Poul Juhl ikke på betaling af skat. Vi mener godt, at man kan gøre det, at man, når man driver virksomhed i udlandet, kan gøre det, uden at skulle fortælle det danske skattevæsen. Mm-hmm. Og det er der jo mange selskaber, der gør. Altså, hvis Man er jo pligtig til at fortælle det danske skattevæsen, hvis man ejer et selskab i udlandet, og man er ledelsen af det sæde, så er selskabet skattepligtigt i Danmark. Og så nytter det ikke, at man rådgiver om, at selskabet ikke bliver opdaget på Seychellerne for eksempel. Altså det er jo stik imod de almindelige danske skatteregler. Så det der egentlig er, det er, at man ved at lave sådan en ordning, så sparer man selskabsskat, altså frem for at man bliver skattet først selskabsskat og derefter personlig indkomstskat, så sparer man selskabsskatten, og man kan fifle lidt ved at købe nogle ting til sig selv, som egentlig er til firmaet. Og sige, du skønner, at det er en firmaudgift, og der er ingen, der anfægter det skøn, hvis du har et selskab på Seychellerne, men der vil være nogen, der anfægter det, hvis du har det hjemme i Danmark. Michael Bjørn Hansen er advokat og har tidligere arbejdet 30 år i skat. Han mener, at Poul Juhls løsning fører til skattesvig. Hvis du gemmer, altså du har indtægter i udlandet, du systematisk tager hjem til dig selv og øger dermed din skattepligtige indkomst uden at selvangive, det er skattesvig, det er kerneområdet af skattesvig. Først da vi åbent spørger Poul Juhl, om rådgivningen kunne føre til noget ulovligt, indrømmer han det problematiske i den. Jeg skal jo ikke ind og spruske trammer og sådan noget. Er det her lovligt, eller er det på kanten, eller hvor er vi henne i landskabet? Jeg vil sige på den måde, at hvis du spørger skat, så vil de sige, at det er ulovligt. Men hvis du ikke spørger skat, så vil det spørgsmål aldrig blive afgjort. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Poul Juhl forklarer, at det hele laves i samarbejde med en ekspert, en advokat med speciale i skatteret. Ham, som de normalt anbefaler, hedder Jan Hansen. Han har været ansat hos skat og hos Deloitte, og inden han blev advokat, så han kender forholdene rigtig godt. Og så kan jeg jo også sige, at både han og nogle engelske advokater har kigget alt vores materiale igennem med, så vi er også sikre på, at det virker. Ja. Poul Juhl tilbyder, at vi kan møde advokat Jan Hansen. Så vil han sige god for hele konstruktionen. Jeg betaler cirka 50% i skat, og man synes, der er for lidt tilbage til en selv, men de andre 50% går til at holde samfundet i gang. 52-54% i skat, og det er jeg godt tilfreds med. Det kan jeg godt acceptere. Jeg tror cirka 42%
Så, men alle betaler, synes de betaler for meget skat jo. Og på den anden side, så får du også måske mere for det her, end du gør i udlandet. Med Jan Hansen finder sted her ved Tuborg Havn i Hellerup hos advokatfirmaet Rønne og Lundgren. Firmaet har ifølge hjemmesiden 93 medarbejdere, hvoraf de 59 er jurister. En af dem er altså advokat Jan Hansen, der er partner. Goddag. På mødet deltager også Poul Juhl, og rådgivningen koster knap 4.000 kroner i timen. Efter at advokaten har fået vores dækhistorie, kommer noget nyt ind i billedet. For Jan Hansen foreslår, at vi opretter en familiefond. Det som man konceptuelt kunne gøre, og den helt optimale offshore-løsning, det er, at du laver en fond, en familiefond. Typisk måske for dine forældre til at stifte, hvis de har bare en lille smule midler. Men sådan, hvis hun laver jeg skal lige igen. Altså, jeg skal min mor til at lave en familiefond til dig. Okay. Og den fond ligger hvor? Den kan ligge på Seychellerne, den kan ligge på Malta. Ideen er, at penge, som står til at skulle beskattes i Danmark, placeres i en familiefond i et skattely. Vores forretningsmand kan i sidste ende nyde godt af pengene. Fonde er skattefri og derfor populære i branchen, siger professor Rasmus Christian Feldhusen, der er ekspert i fondskonstruktioner. Det er et meget fleksibelt instrument, og det er jo også en af grundene til, at det er så udbredt. Men det er klart, ud fra en skatteretlig vinkel, så vil man jo hele tiden se på, om de her midler har forladt dig reelt set på en sådan måde, så du ikke længere selv kan råde over dem efter for godt befindende. En forudsætning for, at pengene til fonden bliver skattefrie, er, at de ikke går til stifteren selv, og at han afgiver kontrollen med fonden. Jamen, det, man interesserer sig for, det er, et, er de her midler altså, i realiteten afgået fra den, der har stiftet fonden, eller trusten, og så til denne her, sådan, så den her nye enhed. Og har man også afgivet kontrol på en sådan måde, så man ikke kan råde over det, som var det ens egen? Og det er klart, hvis man både er stifter, forvalter og begunstiget på en og samme tid, og så løber man jo en overhængende risiko for at blive anset for at være skattesubjekt. Så det centrale spørgsmål er altså, om vores forretningsmand bevarer kontrollen med fonden. Det spørger vi advokaten om. Det, der for mig som sagt var det essentielle, det var, at jeg i virkeligheden jo gerne ville have en konstruktion sådan, at jeg i realiteten bestemmer, hvad de her penge skal gå til, og det ikke er en eller anden penge på månen, som jeg ikke har nogen indflydelse på. Ja. Jeg vil gerne have kontrollen. Ja. Og det har du via din protektor. Den, du udtager som protektor, skal du have tillid til at varetage dine interesser. Det helt centrale er jo, da klienten spørger, om han kan bevare kontrollen. Bliver der svaret ja, uden at der bliver blinket eller noget forbehold. Og hvis det er tilfældet, ja, så er betingelserne jo ikke opfyldt for en fond. Det, der så også er fidusen her, det er jo, at alle de her oplysninger, vi får her, det er jo ikke nogen, der bliver lagt frem for myndighederne. Og det vil sige, at det kan da godt gå et langt stykke tid, inden at myndighederne får alle de her oplysninger. Men hvis myndighederne fik alle de her oplysninger, så vil brikkerne jo kunne falde på plads, og så vil man kunne se, at det her ikke var en fond. Og det vil sige, at det, der så sker omkring fonden, det vil sige, de indtægter, der er i fonden, de skal beskattes hos stifteren. Skat har fået domstolenes ord for, at visse familiefonde, knyttet til et skattely, hvor man har rig mulighed for at trække penge ud til sig selv, kan være strafbare. I marts i år fik en nordsjællandsk velhaver og forretningsmand en dom for at have skjult millioner fra skattevæsenet ved hjælp af en familiefond og et skattely på kanaløen Jersey. Altid når man vil lave de her projekter, og man kommer ud af beskatning, så er det jo så utroligt smart at få sine penge, få sin formue, det der giver afkastet, placeret uden for sig selv. Og det er jo derfor, at fonde jo altid indgår som en hovedingrediens i alle de her skatteprojekter der. Via skattelyet og fonden udbetalte forretningsmanden millioner til sig selv og sin familie mellem 1997 og 2006.
Over den samme årrække skulle han have betalt disse beløb i skat. I alt udgjorde skatteunddragelserne over 19 millioner kroner. Forretningsmanden blev dømt først i byretten og senere i Østre Landsret og skulle af med 19 plus 19 millioner, altså i alt 38 millioner kroner, for skattesvig af særlig grov karakter. Nu når man så bliver straffet, ikke, så er det jo dobbelt op. Så skal man både betale den skat, man ikke har betalt, plus at der er jo altid en tillægsbøde. Selvom man får frihedsstraf i en skattesag, så bliver der jo givet en tillægsbøde oveni. Så det er jo noget, der virkelig går ondt, når man får de der store skattesager på halsen. Jeg kunne godt tænke mig at finde ud af, jeg har ikke så meget tid, hvor jeg skal finde det, som der er mest konsensus om, er den rigtige model. Okay, så har jeg lige et spørgsmål. Har du tænkt at blive boende i Danmark? Ja. Da vi undersøger markedet for skatterådgivning, får vi også kontakt til firmaet Omnia, der på nettet reklamerer med at kunne levere det, man kalder et skattemæssigt frirum. Også her er løsningen et skattelysselskab og en familiefond, hvor vi placerer de penge, der ellers skulle beskattes i Danmark. Det er det, vi kalder for Omnia-modellen, og det er med en familiefond på Cypern, hvor du er stifter, og dine børn er arving. Det handler om at lægge pengene i et skattefrit miljø, og hvor vi overholder alle de danske regler. Så man kan bo i Danmark, have nogle penge stående, der vokser, og man har adgang til pengene. Men hvad er Omnias officielle holdning til skattely? Vi ringer som journalister. Altså danskere rådgiver I dem til at undgå skat i Danmark ved at etablere sig i skattely? Nej, det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt, der er formålet. Men det skal vise sig, at det handler en hel del om at etablere sig i skattely. Vi beder om et møde og træffer Daniel Hansen, som er manden bag Omnia. Goddag. Hej, Daniel. Jeppe. Hej. Daniel Hansen bor selv i Schweiz. Hans skattemodel går ud på, at hans kunder opnår de samme fordele som folk, der laver sorte penge, siger han. Men du kan få 85% de samme fordele, som hvis du har lavet pengene sort. Det er det, der er helt ideen. Daniel Hansen forklarer nu, at vi skal have et selskab på Cypern. Her lægges indtægterne, og det er moderselskabet. Det ejes af fonden, som også er på Cypern, hvor ingen af delene beskattes. Moderselskabet har så et APS i Danmark, altså et anpartsselskab. Det APS er vores forretningsmand direktør i. Her får han almindelig løn fra, så ingen umiddelbart kan klandre ham for ikke at betale indkomstskat. Men selskabet skal hele tiden køre med 0 i overskud eller med underskud, så der ikke skal betales selskabsskat. Når der er behov for at dække underskuddet i APS'et, så låner vores forretningsmand penge af sig selv i selskabet på Cypern. Hvorfor et enkeltmandsfirma, hvor skatten er 67, til et APS, hvor den er 25, til Cypern, hvor den er 0? Og så har du stadig et lokalt selskab, hvor du kan agere og trække fra og momse eller glade, men hele din omkostning eller indtægt, din rent faktisk med resultat før skat, er nulbeskattet. Jamen ånden i den her rådgivning, den oser jo langt væk af useriøsitet. Altså man prøver at skabe en model med et dansk selskab, et kypriotisk selskab, hvor man ligesom kan sløre og gemme pengene, og hvor man egentlig anbefaler skatteyderen her også, at han kan tage penge ud til sig selv fra sit kypriotiske selskab, uden at betale skat i Danmark. Og det er jo klart useriøst og ulovligt. Daniel Hansen fremhæver nu en række fordele ved sin skattemodel. Altså for eksempel sige, at du kan købe sommerhus i Sydspanien, så er det måske smartere at lave selskabet at købe det, så der ikke er ejendomsværdibeskatning, der er ikke skat på udlejning. Du kan købe en rent ubeskattet kroner, det er intet med Danmark at gøre. Alle de fordele, der også, så du i realitet får det samme ud af det, som hvis du havde hævet pengene sort og brugt dem. Og det, der er til forbrug, fair enough, hvis du tager på en tur til Kenya til 80.000, så betal dog enten flybilletterne selv, og så kan du booke hotellet dernede og betale det fra Cypern. Så du har 20.000, du hæver privat, beskatter dem, alle er glade. De sidste 40.000, der er til resortet dernede, det betaler du fra Cypern.
Det er jo egentlig lidt ærligt. Det er lige så kriminelt som sort arbejde. Det er det jo også. Jamen, jeg hører det som klart odiøst og ulovligt. Fordi hvis personen her hiver penge ud fra det kypriotiske selskab til at bruge på en ferie, for eksempel i Afrika, jamen så er det helt klart skattepligtigt for vores danske skatteyder. En times kørsel fra Zürich ligger landsbyen Unteregger. Her bor Daniel Hansen. Vi har fået en aftale og møder ham på byens konferencehotel. Han ser vores optagelser, og vi spørger, hvad han har at sige til kritikernes konklusioner om, at hans rådgivning vil føre til ulovligheder og skatteunddragelse. Det er selvfølgelig deres vurdering. Men igen, de har jo ikke set hverken kontrakter eller noget som helst på det, så de kan ikke udtale sig om det seriøst i min verden. Det, du snakker om, det er jo det der med at ligesom få tingene til at gå i nul og få tingene til at gå i underskud. Det er jo lidt noget, man gør sådan, så man på en eller anden måde omgår det danske skattevæsen. Det vil jeg ikke kalde det. Altså fordi, at det danske skattevæsen kunne bare rigtig godt tænke sig en indtægt af noget, som de måske ikke er berettiget til. Det er jo et holdningsspørgsmål. Så jeg kan ikke forstå, hvorfor den lille iværksætter, som har lavet en iPhone-app, han kan lave 50.000 på om måneden, han ikke må placere sine rettigheder i udlandet, hvis Google og Apple og Skype og alle de andre store virksomheder, de gør det hver evig eneste dag. Hvis det er noget, der er skattepligtigt til Danmark, hvad det ifølge det klip, jeg har set, er efter min opfattelse, jamen så skal der betale skat af det i Danmark. Men Daniel Hansen ser ikke noget galt i, at hans kunder undgår skat via selskaber i skattely. Jeg synes, det er for dårligt, at der ikke er flere, der gør som os. Jeg vil gøre Bornholm til offshore-destination, ligesom England har Gibraltar og Jersey og Isle of Man. Men at du holder værdierne i landet, fordi markedet og pengene flytter sig derhen, og de har de bedste betingelser. Tilbage til vores møde med advokat Jan Hansen hos Rønne og Lundgren, som altså vil have os til at stifte en familiefond for at spare i skat. Vi laver de her strukturer, så de holder. Og det er noget af det, vi lever af. Vi er måske 5 i Danmark, der kan finde at lave det her, så det holder. Reglerne for den slags fonde er altså sådan, at de er skattefri, men en betingelse er, at stifteren af fonden ikke selv må kontrollere eller nyde godt af pengene. Som udgangspunkt kan man sige, at det her med at lave en fond, om det er i Danmark eller det er i udlandet, det er jo helt seriøst, hvis man bare overholder de regler, der er for fonde, om at man giver afkald på den formue, der ligger i fonden, og den indflydelse, der er i fonden. Men vores forretningsmand kan sikre pengene og sin indflydelse i fonden. Han kan ifølge planen fyre protektoren, beskytteren af fonden, og indsætte sig selv som protektor. Til det formål vil advokaten derfor lave et dokument, hvor protektor på forhånd har underskrevet sin egen opsigelse. I realiteten kan du sikre dig, at du har indirekte kontrol. Og grunden til, at den her indirekte kontrol i virkeligheden kan være direkte, det er, at der ligger et dokument. Hvor du kan træde ind som protektor. Men det gør du kun, hvis der er nogen, der prøver at stjæle kassen, eller de gør det, vi har aftalt. Ja. Og det laves før alt andet, eller? Det laver samtidig med, at du fører værdien over til trusten. Okay. Og det forbliver her hos jer? Det kommer til at ligge hos os. Man kan sige, at det, der er det kritiske element i denne her sammenhæng, det er muligheden, adgangen for, at den begunstigede kan sætte sig selv ind som protektor, og dermed udnytte de beføjelser til at kunne hyre og fyre trustees efter for godt befindende. Det kombineret med muligheden for at kunne drage fordel af trusten som begunstiget, gør, at man er meget tæt på at blive anset for at have pengene selv, ikke? Og være det rette skattesubjekt. Altså den, der skal i og for sig beskattes af pengene? Ja.
Den konstruktion, som der blev forelagt her, hvor man har et stykke papir liggende, man kan trække stikket, det mener jeg er ganske umoralsk. Altså man ligesom har indirekte har den indflydelse på fonden, magt eller kontrol over fonden. Advokaten i Rønne og Lundgren ved, at modellen kan bruges til skattesnyd. Han advarer derfor sin klient. Hvis du får penge ud fra fonden og forsøger at lade være med at betale skat, fordi du bruger en kreditkort, der ikke står dit navn på eller noget andet, hvis det så bliver opdaget, og vi taler om 4 millioner kroner, eller 3,5 millioner kroner, det er nok til det eventuelt. Når vores forretningsmand vil have pengene ud, kan det derfor ske i et land med lavere skat eller slet ingen skat. Hvis du skal gøre det her, så skal du opspare pengene inde i systemet, og når der så er penge nok til, du skal bruge dem, så tager du ud af henter et sted, hvor skatteprocenten er mere lempelig end Danmark. Eksempelvis 0%. Jan Hansen forklarer, at skat formentlig ikke vil stille spørgsmål, hvis vores forretningsmand for eksempel dækker et antal ferier som forretningsrejser, men at han skal overveje, hvor meget han anvender konstruktionen. Hvis du bare nøjes med, at det er et antal ferier eller et antal rejser, og du ikke har et sædvanligt privat forbrug, så i den virkelige verden, så vil de aldrig nogensinde spørge til det her. Men jeg synes stadigvæk, du skal overveje den. Hvor meget kan du gøre det her, og så stadigvæk sove godt om natten? Men konstruktionen, hvor vores forretningsmand skal inddrage sin familie, blandt andet sin mor og bror, giver også nogle andre problemer, siger Torbjørn Helmo Madsen. Ja, jeg vil tro, hvis de går ind i sådan en konstruktion her, velvidende, at det er som stråmænd og så videre, så kan de jo blive inddraget som medvirkende til skattesvig, efter min opfattelse. Der er ikke tvivl om, at hvis alle de her oplysninger kom frem, så vil skattemyndighederne jo tilsidesætte det. Og dermed vil det jo være skatteunddragelse. Og man så også vil kunne straffes for skattesvig, det er nok lidt mere tvivlsomt, fordi kan en person, der ikke har forstand på de juridiske dele, gennemskue egentlig, har en forsæt til at se, hvad de her mærkelige konstruktioner, at det så også er skattesvig. Men altså på selve det materielle spørgsmål om det her holder, der er jeg fuldkommen sikker på, at hvis det hele kommer fra dagens lys, så holdt det ikke. Vores næste møde med Kai Vorsø, altså skatterådgiveren fra iværksættermessen, foregår i et tog mellem Aarhus og København. Skatterådgiveren er på forretningsrejse, og vi spørger ham om risikoen for, at de danske myndigheder afslører vores selskab på Seychellerne. Jeg kan kun sige til dig, at der er ikke nogen forhistorie for det. Og vi har situationer, hvor der er flere hundrede millioner danske kroner, der er involveret. Urørlige. En aftale om udveksling af skatteoplysninger mellem Danmark og Seychellerne trådte i kraft i juli sidste år. Vi spørger skat, om det er rigtigt, at risikoen for at blive opdaget alligevel er minimal. Vi har ikke mange erfaringer med Seychellerne på nuværende tidspunkt. Aftalen er meget ny og dårligt trådt i kraft, så det har vi ikke meget på nuværende tidspunkt. Når du siger ikke meget, er det så nul, eller? Det er tæt på nul. Hej, Spil. Ja, goddag. Det er Michael Klint fra Danmarks Radio. Vi ringer og forklarer Kai Vorsø, at vi har optaget hans rådgivning med skjult kamera og beder om et interview. Det må jeg lige tænke lidt over. Men Kai Vorsø og Poul Juhl ønsker ikke at medvirke i et opfølgende interview. Jan Hansen. Jan Hansen indvilger i et interview. Han mener, at fondsløsningen er helt efter bogen, fordi moren og ikke vores forretningsmand er stifteren. Jeg skal have min mor til at lave en familiefond til dig. Okay. Hvis han låner sin mor penge, og hun stifter en fond for dem, så er det hende, der har stiftet fonden, og hende, der skal betale gælden tilbage til ham. Men er hun så ikke bare et redskab for ham, så han kan få en skattebesparelse i den anden? Hvis min mor spørger, hvad jeg ønsker mig i fødselsdagsgave, og jeg ønsker mig en kuglepind, og hun giver mig en kuglepind, så er hun et redskab til, at jeg får en kuglepind. Hvis du mener, det er et redskab til at få en kuglepind, så er moren et redskab her
til, og han kan være begunstiget i en fond. Men vi er enige om, du har ikke snakket med moren, du ved ikke, om hun har de her penge, du ved ikke, om hun har det her ønske. Vi er enige om, at vi taler om et indledende møde, hvor vi drøfter nogle koncepter og muligheder for, hvad det er, der i givet fald kan være elementer i en løsning for din forretningsmand. Jeg vil gerne have kontrollen. Ja. Og det har du via din protektor. Den, du udtager som protektor, skal du have tillid til at varetage din interesse. Advokaten mener ikke, at hans løsning medfører skatteunddragelse. Han forklarer nu, at han vil have lagt alt frem for skat, og at det senere i rådgivningen vil stå klart, at vores forretningsmand ikke får fuld kontrol med fonden. Han vil finde ud af, at den kontrol, der er i den her sammenhæng, det er sikkerhed for, at der er en, der beskytter fonden, at der er nogen, der sørger for, de regler, der er i fonden, bliver overholdt. Men han vil også finde ud af, at han ikke har den reelle kontrol. Det er jo det, du siger. Ja, og du siger noget andet i rådgivningen, sådan som jeg hører det. Hvis du hører den samlede rådgivning, så siger jeg ikke noget andet. Hvis du tager enkelt klip, kan det fremstå, som om jeg siger noget andet. Stadigvæk igen, jeg har arbejdet med det her igennem mere end 20 år, 27 år rent faktisk, har jeg været rådgiver, og implementeret de her ting. Der er ikke et eneste tilfælde, jeg har bekendt med, hvor en struktur, jeg har etableret, er underkendt. Ud fra det, jeg har set, så er jeg ikke i tvivl om, at man har rådgivet om, at man hele tiden havde et stykke papir, man kunne hive frem, således at hvis man følte, at man ikke havde kontrol over fonden, så kunne man hive det frem, og så havde man kontrol over fonden. Men du hjælper en mand, som ellers ville være skatteyder. Er det ikke det, der ligesom er fidusen her? Jeg lever af at yde skatterådgivning. Ordentligt. Og korrekt. Inden for reglerne. Og det er det, jeg rådgiver. Efter interviewet er Jan Hansen stoppet hos Rønne og Lundgren. Ifølge advokatfirmaet skiltes man i fordragelighed. Ifølge Jyllandsposten blev Jan Hansen fyret som følge af sin rolle i DR's optagelser. So it's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I næste program køber vi et skattelysselskab. Den pris, du sendte til mig, det var uden moms, ikke? Jo. Så er der 10, 3, 3, 17. Vi tager til Seychellerne og finder bagmændene. Vi siger, at det er ikke tax avoiding eller evasion. Det er mostly og til Liechtenstein, hvor vi får en hemmelig bankkonto. We never give our information on tax issues.